Hvad så allesammen, it's your boy Jamil KP tilbage med endnu en banger. Hey, jeg har en immakulerende video til jer i dag, gutters. I dag er ikke bare en eller anden normal Tinder video. I dag er ikke bare en eller anden normal prank call video. I dag er ikke bare en Ome TV video. I dag skal vi fucking sulte os selv. Dør jeg i dag? Ingen ved det. Alle fucking spørger. Dør jeg min KP i dag? Måske. Jeg vil ikke lyve, gutters. I dag sætter vi livet på spil. Og bare rolig, grunden er ikke, jo boy har ikke fået nogen spiseforstyrrelse eller noget i den boldgade. Det er ikke derfor jeg gør det. Grunden til at vi gør det her i dag er på grund af, at hvis jeg skal være ærlig, jeg er broke as fuck. Og jeg har lige set sådan et interview med ham der UFC-geden der, Dana White er ret sikker på han hedder. Og han sagde, at han lavede sådan en vandfaste, og det bare like har gjort alt for ham. Hans skin er blevet clear as fuck. Han ser heller godt ud nu. Han ser heller lækker ud lige nu. Like, se manden. Og hvis du fucking overvægtig, fed, klam at se på, tag dig fucking sammen. Hvis jeg kommer igennem det her gutter, så er jeg ham, brugende. Det bliver hårdt. Der kommer til at gå blod, tårer, sved, pis, sæd, whatever the fuck. Alt det kommer til at gå igennem den her challenge. Men jeg ved, jeg kommer ud som en ny mand. Drenge og piger, det er dag 1 nu. Yes sir, klokken er 5 om morgenen, eller 5 om morgenen. Det var ikke meningen, jeg skulle stå så tidligt op, men af en eller anden grund, jeg ved ikke om jeg er den eneste, fortæl mig det lige i kommentaren. Når det sådan skifter fra vinter, eller fra sommer til vinter, og vinter til sommer, jeg kan ikke falde i søvn, jeg kan ikke sove. Så jeg har sovet været 3-4 timer i nat, we just gotta live on that. Inden vi går i gang, skal vi lige se hvad vægten siger, så der er ingen af jer, der tror jeg snyder. Gutters, dag 1. Hvad siger vægten? Okay, det er ikke så meget. 75,4. Hvis jeg har brug for at forstatse det for mit billede, så er det 1,93 eller 1,93. Wingspan 2,5 meter. Ej, se hvad det er, vi står op til. Hele KP er fucking knippet i sne. Det er dag 1 i dag. Jeg tror dag 1 bliver sådan heller nemt. Dag 1 burde ikke blive svært. En dag uden mad, det er ikke noget vi ikke har prøvet før. Så hvis jeg begynder at få abstinenser i dag, gutters, så bliver det en hård uge. Men vi kæmper. Jo. Drenge og piger, bare på grund af at vi sulter os selv, så skal vi stadig fucking grind. It's grind season, bro. Det er en normal dag i dag, bænker, jeg tænker 140. Rate lige form, gutters, hvad siger vi til min form? 1-10, rate ned i kommentaren. Plød! Ring op her, dag fucking 1 er done! Jeg har ikke filmet så meget i dag, brugerne. Altså, hvad er der at filme? Det er ikke brugerne, jeg har de sygeste abstinenser for mad i dag. Men i dag er basically gået som forventet. Ja, jeg har været lidt sulten, og ja, jeg har fucking flækket de der mukbang YouTube-videoer i mig, hver gang jeg har været sulten. Og jeg tror ikke, det var en god idé at gøre, men vi kom igennem det easy. Altså jeg havde regnet med dag 1 vil være nemmere, men det var stadig ret nemt. Altså hvis du ikke kan gå en dag uden mad, så lad os være ærlig, så er du lidt svag, min ven. Det kan jeg sige til dig. Men jeg tror i morgen bliver det fucking brutalt. Især på grund af at jeg har ingenting at lave i morgen, så jeg kommer bare til at kun at sidde basically inde på mit værelse. På grund af, så er der ikke andet at lave end at flække nogle NBA highlights og æde mad. Så jeg tror i morgen bliver brutalt. Men ja, dag 1 er klaret. Okay, det er dag 2 nu. Jeg vil ikke lyve. Jeg er fucking sulten. Jeg har aldrig nogensinde prøvet at vågne op og være sulten. Men galt, jeg er sulten lige nu. Jeg tror, i dag bliver en hård dag, men lad os prøve at se, hvad vægten siger. Okay, lad os se, hvad vægten siger. Jeg føler mig fucking, hvad hedder det, udmattet. Wow. 2 kilo bare på en dag, gutter. 2 kilo bare på en dag. I går var vi på 75 km eller andet. Det er fandme sygt. Jeg er i gang med at tage kørekort, så i dag skal jeg på glatbane. Så forhåbentlig så burde i dag faktisk ikke være så slemt, som jeg havde regnet med. Jeg har helt glemt det. Men det skal sgu da nok blive hyggeligt nok. Det kan godt være, hvis jeg kan filme ind i bilen, jeg lige putter et klip ind. Men ja, ellers kommer der ikke til at ske det store i dag, gutters. Manden kæmper. Jeg er ret sikker på, at tidligere i dag sagde jeg, at i dag ikke vil blive særlig slem. Oh my god, hvordan jeg tog fejl. Holy fuck, gutters. Jeg er ved at dø. Ærlig snak, jeg er ved at fucking dø af sult, føler jeg. Jeg sidder bare på YouTube lige nu og bare ser fucking mukbangs og alt muligt. Det er nok ikke godt for mig.
Men jeg har bare brug for et eller andet. Jeg har brug for at glo på mad lige nu. Jeg troede virkelig ikke, det ville være så slemt. 2 dage, jeg troede, at det var hårdt i dag. Men jeg tænker bare, at hvis det er hårdt i dag, hvor slemt bliver det så i morgen? Hvor slemt bliver det så i overmorgen? Ærligt snak, gutters. Pray for me. Pray for you, boy. Også bare, jeg føler mig helt fucking slasket. Hver gang jeg rejser mig op, jeg lyver ikke. Jeg bliver helt fucking svimmel. Jeg bliver mega svimmel. Jeg ved ikke, om det er på grund af, at jeg mangler et eller andet protein eller oxygen eller sådan noget. Så jeg tror, at også jeg er hellere træt, så jeg tror, at jeg tager en lur nu, eller jeg går i seng nu. Klokken er kun 8, men jo, boy er fucking død nær. Jeg lurer ikke. Det gode ved det, det er, at i morgen, så er vi næsten halvvejs, så at jeg kan æde igen. I går var vi 73,1. Lad os se, hvad den siger i dag. Forhåbentlig ikke meget mindre, forhåbentlig ikke meget mindre. Ej, gud, 71,8. Shit. Dana White, jeg kommer ærligt efter dig, din svans. Manden sagde, at han aldrig nogensinde har haft det bedre ved dag 3. Jeg har aldrig nogensinde haft det dårligere. Jeg kunne ikke engang orke at filme, da jeg stod op, på grund af, at mit hoved gør så ondt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg tror, at jeg måske tager Føtex i dag og køber nogle sukkersodavand, på grund af. Altså, først og fremmest, vægten går alt for hurtigt ned. Jeg havde ikke regnet med, at jeg ville 71 på 3 dage. Det er jo sygt. Hvad, 4 kilo eller sådan noget på 3 dage? That's crazy, bro. Så jeg tror, vi kører noget sukkersodavand. Jeg tror, min hjerne har brug for sukker. Det er derfor, jeg har så meget hovedpine. Så jeg kører noget sukkersodavand i dag. Og et eller andet, der kan være godt for helbredet, uden at det er mad. Okay, drenger op. Oh my. Drenger og piger, jeg har lige været ude at handle. Og jeg ved godt, hvad jeg tænker. Jamen, hvad har du været ude at handle? Du må ikke æde noget, din gris. Men, okay, der var altså ingen regler om sukkersodavand. Jeg føler, jeg taber mig lidt for hurtigt. Så jeg har købt noget Fanta og noget sukkersodavand. Så forhåbentlig så det. Jeg taber mig nok stadig i morgen, men forhåbentlig bliver det ikke så meget. Jeg føler også, og jeg føler, at det, jeg har brug for i min hjerne lige nu, det er sukker og brunner. Altså, Dana, why you don't want to smoke, I'll tell you that, bro. Manden sagde, at efter 3. dag, at de 2 første dage er de værste, og efter det er det bare en leg på regnbuer. Bro, jeg har fået det dårligere for hver dag, der er gået. Jeg føler mig lidt som en zombie lige nu. Så jeg var i Føtex, og jeg tænkte, okay, hvad er genialt? Hvad kan hjælpe en? Man må ikke spise det. Fucking piller. Så jeg har købt sådan nogle vitaminpiller. Jeg vil ærligt erkende, jeg ved ikke, hvad de gør. Det her D3, det skulle vist være noget om solen, noget for solen. Og jeg tænker, sol, det har vi brug for, så jeg købte det. Og fiskeolie, jeg tænkte, fisk, det har man brug for. Olie, det har man sikkert også brug for. Forhåbentlig, når jeg tager det her en om dagen, så burde jeg få det bedre, men Men af en eller anden grund, jeg føler mig ikke sulten lige nu. Jeg føler mig ikke sulten på nogen måde. Det har jeg ikke følt mig hele dagen i dag. Jeg har bare mega ondt i hovedet, og sådan føler mig helt. Jeg føler mig helt som en zombie. Også derfor, jeg heller ikke har filmet særlig meget, på grund af, hvad er der at filme? Jeg æder bare ikke, så der er intet at filme. Altså til at starte med, jeg lavede den her challenge, hvor brunner jeg broke as hell, og nu sidder jeg her og bruger fucking 200 kroner på piller, jeg ikke ved, hvad jeg kan bruge til noget. Det er jo lidt lort, når grund til, at jeg lavede den her udfordring med ikke at spise noget overhovedet i 7 dage, var, at på grund af, at jeg er broke as fuck, og jeg tænkte, okay, hvis jeg ikke bruger penge på mad i en uge, kunne du altså tænke, hvor mange penge jeg kan bruge på fucking Mr. Green? Vi snakker umuligt, jeg ikke får et max win på de penge, og et eller andet sted, så er det en investering i sig selv, og nu sidder jeg og fucking bruger 200 kroner på fucking fiskepiller. Hvad skal jeg bruge fiskepiller til? Hvad gør det? Hvad står der? Det gør let at sluge. Okay, drenge og piger. The fuck? Okay, drenge og piger, dag 3 er done nu. Jeg har det lort. Jeg har lyst til at dræbe mig selv. Find den nærmeste bro og bare springe. Jeg lyver ikke. Men hver gang depression rammer, så kigger jeg på en mand, som giver mig lidt håb i livet. The Kobe mentality. The Mamba mentality, bro. You need it. Drenge og piger, det er dag 4, og Boy, ain't no way, boy. Jeg mener det, jeg kunne ærligt ikke mere. Jeg har vågnet op, jeg har bare lagt i min seng hele dagen, har ikke kunne overskue at finde noget, har bare haft hovedpine hele dagen, og jeg tænkte, jeg skal arbejde i morgen, hvordan kan jeg komme igennem det her, hvis det også er der i morgen? Og jeg turde ikke tage chancen, så jeg blev nødt til at bestille det eneste, der kunne redde mit helbred, noget McD, og jeg vil ikke lyve. Jeg har det fantastisk lige nu. Ikke noget hovedpine, ikke noget fucking meget energi lige pludselig. For første gang forstår jeg godt, hvorfor man kan blive afhængig af mad. For første gang nogensinde forstår jeg godt, Fute, hvordan den mand blev så stor. Mad is a blessing, bro. Men ja, kald mig svag, kald mig taber, kald mig hvad I vil, kald det her clickbait. Jeg prøvede virkelig, målet var virkelig 7 dage, men tro mig på alt. Altså, jeg prøvede virkelig. I går kæmpede jeg hele dagen for at komme igennem det. Og jeg sagde også i går, at hvis
det er det samme i dag, så kan jeg ikke. Og chancen for, at det er det samme i dag, at det så også er det samme i morgen, er ret stor. Så jeg bliver nødt til at kaste håndklædet i ringen. Kald mig en svans, kald mig hvad du vil. Det er fint. Men ellers så er der ikke mere at sige. Vi ses i næste video. Næste video bliver en banger, gutters. Den skal I se frem til. Jeg håber, I alle sammen har en immaculerende dag. Yeah!